faktisk, at han læser det, og jeg ved, at han vil sige til dig, at han... Han følte, hans hjerte var sten. Og han fortæller mig, at hans egen opvækst har været meget hård. Er det korrekt? Ja. Han ved, at du godt elsker ham. Og han... Det er meget svært for ham at få tingene sagt. Fordi han har så svært med at leve med sådan, som han var. Men jeg skal sige dig fra din far, at han har læst de ord, du har skrevet til ham. Og han... kan du tage et navn ligesom Vips eller noget i den stil? Vips eller Vipstjert eller sådan et eller andet? Det kan du heller ikke, hvad? Vips eller sådan noget? Nej. Okay. Jeg skal lige høre dig, kan du huske en gang, hvor din far har haft en blomst i knaphullet? Okay. Han kommer med sådan en blomst i knaphullet. Jeg ved, at han var ikke en, der gjorde så meget ud af sig selv. Men han snakker om fagbevægelsen. Ved du, om din far har været inden for fagbevægelsen? Okay, godt. Fordi det er en rød blomst. Så det er det, han ligesom viser. Og faktisk så skal jeg sige til dig, at han virkelig prøver at gøre op for alle de ting, han ikke kunne, da han var her, fordi han drak for meget. Og at han ligesom, han står ved din dør og passer på dig. Okay, så det skal du bare vide, at han optræder som en vogter af dig. For han føler, at der er så meget, han skal indhente. Giver det mening for dig? Eller kan du tage imod det budskab fra din far? Jeg skal lige høre i navnenes dag, Vagn eller noget, der minder om det. Det giver ikke mening for dig, vel? Nej. Okay, men jeg vil sige tak til din far, og tak til dig, fordi du lyttede efter. Og så vil jeg afslutte med den unge anden her. Jeg til ham. Jeg føler, at jeg kører i en tank med ham. Han havde enormt meget humor, og jeg ved, at han var, han på en eller anden måde så går virkelig meget op i sit arbejde som soldat. Det er en stolthed for ham. Kan du forstå ham som lyshåret? Nej. Ja. Jamen, det er ligesom om, der ikke er så forfærdeligt meget hår. Han er sjov. Han er charmerende fyr. Alle kunne lide ham. Giver det mening? Og han tænkte altid på korpsen. Han tænkte altid på de andre. Må jeg spørge, om han er begravet sammen med nogle andre? Jeg ved godt, at de siger, at der ikke er andre. Der, hvor han ligger, er der andre i familien, der ligger der? Det ved jeg ikke. Jeg skal spørge, om navnet Tommy eller noget af den stil giver mening. Du må godt sige nej til mig. Fordi jeg føler, der er så meget, han har så meget på hjerte. Han snakker om fars dag. Hvad er det? Er det herovre, vi er med fars dag, lige pludselig, der kommer ind? Hvornår er fars dag? Er der nogen, der ved det? 5. juni? Betyder den dato noget for dig? Fars dag? Ja. På hvilken måde? Altså et af hans børnebørn. Okay. Så ved jeg bare, at han lige skyder en hilsen ind til... til det. Okay, bare så du skal ligesom vide det, fordi det er meget sjovt, vi snakkede lige om, du var enormt skeptisk ude i gården. Yeah. Så det er jo bare lidt, at den skulle lige få plads der. Jeg skal runde af nu, fordi tiden er gået. Hvad
Men ved du, om det skete tidligt om morgenen? Ved I det? Ikke. Nej. Jeg føler, at det er som om, at det er mørkt. Altså, jeg føler sådan tusmørke. Men jeg føler, at der er lys i horisonten. Eller det kan jeg se. Så for mig er det ligesom om, solen er ved at stå op. Og det er om natten, og det er meget tidligt. Jeg ved godt, det ikke er en særlig lækker detalje, men det er fordi, jeg prøver at få nogle ting, som jeg ikke ved noget om. Ved I, om hans sko blev fundet meget langt væk fra? Ja, ved det er meget Holsten. Hvad var det? Det er nok Holsten, det er. Okay, det er ikke noget, der er noget. Det er ligesom, om der er noget, der er røget meget langt, ja. Som er blevet fundet, ja. Som han også snakker om. Okay, han nævner også en, der hedder Claus. Måske er det nogle af hans kammerater. Men jeg skal spørge ham om en hilsen i dag. Jeg føler også et navn med U. Jeg hører noget mærkeligt fra ham. Han snakker om en kæp i hjulet. Jeg skal sige til jer, at det er rigtig svært, når man har haft en person igennem før. Fordi man skal hele tiden sortere, er det noget, jeg har ved eller hvad. Er der en af jer, der kan forstå noget med at, ligesom at føle, at der er nogen, der har stukket en kæp i hjulet? Man må godt sige nej. På noget der i jeres liv lige nu. I jeres liv. Ja, på vores? Ja. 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 Jeg kan ikke rigtig få fat i, hvad det er, han snakker, men jeg ved, at jeg skal bringe en hilsen videre til en pige. Som han var meget tæt på. Jeg ved ikke, han viser mig en barnevogn. Jeg skal lige finde ud af, er det nogen af jer, der kender en, som var tæt på ham, som går i tanker om at få et barn eller et eller andet? Jo, jeg ved ikke. Eller det ved jeg ikke. Ah, det håber jeg. Okay. Jeg tror, det ikke hedder det. Ved I, om han var meget glad for børn? Det var han. Ja, fordi det ved jeg, når han viser mig det der. Igen føler jeg noget med enten et billede eller et brev, der er lagt ved hans kiste. Og jeg føler noget med et smykke af en eller anden art. Så jeg ved ikke, om der er udvekslet et smykke, eller hun har et smykke af hans, eller giver det mening? Ja, det giver mening. Okay, og det ved han. Og han følger stadig med, og han er hendes styrke. Jeg ved godt, at de ikke var kærester, men jeg ved, at han vil beskytte hende med sit liv. Ja, ja. Og det har han sagt til hende, så det ved hun også, han har sagt. Så jeg håber, er det okay, for jeg er nødt til at slutte af nu på grund af tiden. Må jeg spørge, er der lagt en bamse? Ja, han viser mig sådan en lille bamse. Jeg ved ikke, om det er en maskot eller sådan noget. Men spørg den, I kender, ja. Om det giver mening på nogen som helst måde. Han viser mig en ørering i øret. Og for mig, en mand, han har ørering i øret. Hvad betyder det? Alle mænd har ørering i øret i øjeblikket. Men der er et eller andet specielt omkring øreringen i øret. Jeg var til en anden side. Okay. Ja, fordi nu du siger det, i gamle dage, da jeg var ung, hvis en mand havde ørering i en af ørerne, så var det fordi, han var homoseksuel. Ja. Okay. Okay. Og faktisk nu, hvor jeg snakker op, så er det ligesom om, ved I, om han på et tidspunkt havde sådan en lille rådhale her, eller sådan et eller andet? Ikke det. Okay. Det er lidt sjovt. Han samlede håret her, sådan en lille rådhale. Har I øreringen også? Ved I noget om det med øreringene der? Ja, er det højre side? Okay. Godt nok. Anyway, han
til afslutning. Han pifter eller fløjter et eller andet specielt, så det må være et eller andet, han har gjort. Et eller andet signal eller et eller andet, jeg ved det ikke. Giver det mening? Spørg hende ad. Nej, det ved hun nok. Det ved hun nok, okay. Så jeg må slutte nu, men det var to ting. Så tak for det.